Goddag, drenge, piger, mygge og mus. Velkommen til Mikkels Store YouTube-kanal. Vi gør det sådan noget, så jeg skal høre, hvad fanden der sker. Bum. Som I nok kan se, så det her spil, det er Hitman Blood Money. Hitman Blood Money er et spil, jeg elsker over alt på jorden. Det er et fantastisk spil. Hele Hitman-serien er faktisk et fantastisk spil. Fantastisk spil. Spil på Rookie, fordi de spiller meget svært. Jeg mener faktisk ikke, at jeg har fået det gennemført på PC endnu. Har I gjort det? Jeg er præcis på sidste mission. Lad os prøve det. Der er altid sådan, jeg spillede det her, så lige optræde. Ja, ja, bla bla bla. Gør ikke spoil os. Det skal han nok, jeg lige lukker om. Sorry. We can't rely on them because the man behind this assassination is the acting vice president. The same shadowy group that got him appointed to the vice presidency wants to put him into the Oval Office. They've got pull at every domestic agency. Yeah, fucking awesome. No. The assassins are probably already in position. So the White House, unless you can stop them, the president will almost certainly be assassinated as soon as he returns from Los. Your targets are the notorious assassin Mark Parcheesi III and the vice president himself. Den er fuld afgørende, jeg finder. Godt. Hvis I sidder og undrer over, Mikkel, hvad laver du? I det her spil, så kan du lave sådan din egen våben og sådan noget, som er mega fedt. Jeg har lige købt til over. Jeg købte lidt over fire. Stop i show. Jeg skal møde to personer. Hitman, Bloodman er det bedste, fordi så du bedre du gør dit job, uden at blive opdaget, og nu flere penge får du og sådan noget. Men som navnet antyder, Bloodman, du spiller som Agent 47 her, som er en lejemorder. Som så skal myrde en person. Spoilers. Og nu skal jeg myrde 10 sted. Nu skal jeg myrde nogle personer i det spil, og det giver ligesom pænt meget mening. Lad mig lige se mine. Det skete ikke. Okay. Det får jeg lige holdt op. Man kan godt fuck ting op i det her spil meget hurtigt. Det her det er ikke ligesom Absolution, hvor der hvor du bare kan point shoot din vej ud her, skal du virkelig passe på med, hvad du laver. Selv på easy. Det er det bare en nem måde lige hurtigt at få fat i et outfit. Sådan her. Take a fucking coin. Jesus Christ. Ja. Spasser. Hey, spasser, John. Tak. Ingen zoominer. Det er jo sådan her. Ja. Det her, det kan godt lige lidt halvsvært. Fordi du fucker lige snart gjort. Eller hvad? Sådan her. Og så sutter vi ham lige. Og sutter, ikke sutter ham, men sutter ham. Så tager jeg en fin form, gør vi? Jeg tror ikke engang, man må gå igennem, hvis man er security, så kan vi ikke gøre sådan her.
Nej, det må jeg faktisk godt. Nå. Men jeg skal møde nogle mennesker i den her mission. Ja, ja, jeg er blevet fanget på kamera. Jeg er ligeglad. Ja. Så der er spillet nogle mennesker. Hold nu, jeg skal efter. Nu skal jeg bare lige finde den vej, jeg skal gå. Jeg kan ikke huske, hvordan det er. Det er svært, så sidder jeg og spiller det her, men det er fandme et fedt spil. Jeg kan klart anbefale til alle, der er stealth fans. Nå, der er Pegas. Jeg skal gå med Sfina. Det er i så nok ikke lige, hvad der er sket der, men det er næsten ud af. Jeg samlede et keycard op. Fordi det. Hej. Jeg samlede keycard op, sådan så jeg kan åbne en dør hernede af. Igennem det der værelse, der kan jeg døre gå ind af. Kan jeg døre gå ud af. Jeg kan bare løbe op her. Og det var faktisk sidste mission, jeg spillede der, altså. Sidste mission, jeg spillede der, eller... Ikke sidste mission, det... Okay. Igen, jeg spiller på easy, for selv på easy, der spillet mega svært. Jeg er ligeglad med at fange. Hvis du spiller på de svære sværhedsgrader, så vil det tage noget af din score, hvis du bliver fanget på kamera. Eller bliver fanget på kamera, ikke har taget, hvad hedder det, videofilm, at du bliver fanget på kamera. Det går ikke hen til. Det var dumt mig. Nej, jeg skal bedre det. Ej, du tager pis på mig. Nå, men så kan jeg altså vise, hvordan spillet også skal spilles. Dø. Sådan kan spillet også spilles, hvis man er sur. Og det er nu. Det gik faktisk rigtig, rigtig godt. Nå, hold det. Er det ikke FF, der gør en god fuldstændig? Man kan spille spillet helt i first person mode, hvis man har lyst til det. Så... Nå, så jeg ikke får en særlig god score, men hold det. Så du kan faktisk spille det her som first person live mode spil. Spændende. Har du lyst til det? Det var meget godt. Det går ikke alt for godt for mig, det her, så... Det plejer jeg. Det kommer. Nej. Du skyder ikke. Adrenalin er noget i. Læg dig.
Men ja, det er et spil, jeg elsker. Det er et spil, der er svært. Og det er stadig svært den dag i dag. På trods af, at jeg faktisk ved, hvad jeg skal gøre. Batman, hvad skal jeg sige? Lille sorte lort, mand. Luk røven. Luk røven. Du har den hund, der opdager mig. Og ja, som jeg undrer, nok sidder undret over. Ja, hunden kan faktisk opdage, og hvis hunden opdager dig, så går dit suspicion meter nede i venstre hjørne helt op i det røde felt. Ja, så er du færdig, så er du opdaget, det er slut på et finale. You're fucking done. Ja, ja, du er kommet. Det var ikke den, vi skulle svare. Hold nu. Kør. Den er stadig, den er ikke så skud. Nå. Men det bliver en kort episode, det her. Det bliver en meget kort episode der, så jeg skal bare finde en mark med Shetty. Det er fedt. Det er noget. Fuck dig. Nej. Ja. Det bliver måske en lidt kort episode, fordi at normalt jeg har en optagelse i baggrunden. Nummer to. Ja, det er lyst til noget andet. Og jeg skal også mangle også for at uploade den her i dag, fordi det er faktisk 3. december i dag, og mit andet december så kommer ud i dag, så det er lidt. Så ja, tak fordi I så med. Håber du er jysk med, håber du er jysk med. Mikkel er ude, og nok tilbage med noget andet end Hitman næste gang. Hej.